Velkommen til første lektion i e-læringsmodulet om linjer og vinkler i GeoGebra. Den her film her, som kører i YouTube, den kan du pause, når du vil, og du kan starte den igen efter forgodtbefindende. Så kan du hele tiden følge med og prøve at lave tingene nede på appletten nedenfor her. Det første, jeg vil lave nu, er at tilpasse min visning. Der er et koordinatsystem nede i vinduet her, og det vil jeg ikke have, fordi nu skal jeg arbejde med euklidisk geometri. Så jeg går op under vis, og så fjerner jeg akserne ved at klikke her. Sådan der. Så nu har jeg en dejlig hvid flade hernede. Nu skal det jo handle om linjer det her, så jeg vil starte med at konstruere et par linjer. Jeg kan se heroppe ved de her værktøjer, at jeg her har et linjeværktøj. Der kommer en lille gul kasse frem, hvor der er et lille tip. Den markerer jeg nu, og I kan tydeligt se, at der er blå rammer omkring den, og herover er der et navn og så en vejledning. Altså en linje gennem 2 punkter, klik på 2 punkter. Nu er der ikke nogen punkter på skærmen her, så når jeg klikker 2 tilfældige steder, så bliver der lavet 2 linjer, og der bliver med det samme konstrueret en linje mellem de to. Det er altså hele linjer, som i princippet er uendelige i begge retninger. Jeg kan lave en til, og så har jeg 2 linjer, der krydser hinanden. Hvis jeg trykker på Escape på tastaturet, så bemærker I lige, at herover kommer der blå ramme om pilen, og det er fordi, at jeg nu har mulighed for at flytte med ting. Og kan se herover, jeg kan for eksempel flytte på punktet C, og det er jo det, altså det her, der gør, at det her det er et dynamisk matematikprogram. Altså ting kan flyttes rundt på. Jeg vil måske gerne finde skæringspunktet her imellem de 2 linjer. Det kan jeg gøre på forskellige måder. Det nemmeste det er at gå op og vælge punktværktøjet her, og så gå ned på punktet her, og kan I se, når de 2 linjer her, de er fede, altså markeret, så kan jeg klikke, og så får jeg et skæringspunkt. Bemærk, at det har en anden farve end de andre punkter heroppe. De her punkter heroppe, de er mørkeblå, hvorimod skæringspunktet her, det er sort. Det har at gøre med, at punkterne heroppe, de er frie. Kan man også se, de er op under frie objekter heroppe. Hvorimod det sorte her, det er et skæringspunkt, og det kan jeg altså ikke flytte på. Selvom jeg trykker på Escape og prøver, så kan jeg altså ikke få ved det og flytte det. Det kan jeg kun med de andre. Det er jo klart, at punktet her, det er givet af de andre objekter, og derfor så kan vi selvfølgelig ikke flytte på det umiddelbart.